Gud, lad os leve af dit ord, som dagligt brød på denne jord. Amen. Det er det hellige evangelium, og skriver om evangeliet. Var på vandringen, kom Jesus en gang ind i en landsby, og en kvinde ved navn Martha tog imod ham. Hun havde en søster, som hed Maria. Hun satte sig ved Herrens fødder og lyttede til hans ord. Men Martha var travlt optaget af at sørge for ham. Hun kom hen og sagde: Herre, er du ligeglad med, at min søster lader mig være alene og må sørge for dig? Sig dog til hende, at hun skal hjælpe mig. Men Herren svarede hende: Martha, Martha, du gør dig bekymringer og er urolig for mange ting. Men et er fornødent. Maria har valgt den gode del, og den skal ikke tages fra hende. Amen. Folkekirken er en stor virksomhed. Det koster mere end 7 milliarder danske kroner om året at drive den. Hver måned udbetaler vi vores stift løn til 3.500 ansatte, præster, drager, organister, kordager, kirkesanger og korsanger. Det folkekirkelige regelsæt er stort og omfattende. Love, bekendtgørelser, cirkulære anordninger og betænkninger fylder godt op på skufferne og i hylderne. Og folk slutter op på folkekirken. Her i stiftet er lidt under 90% af samtlige indbyggere døbte medlemmer af den. Og vi, der holder af folkekirken, vi plejer jo at sige, at folkekirken er en vigtig del af dansk kultur. Hertil siger vi, at den ligesom folkeskolen er en kulturbærende institution i Danmark. Og det er jo sandt. Kristendommen har præget det danske samfund og det danske kultur og den danske folk i en sådan grad, at man sjældent forstår omfanget af det. Og selvom den danske kirke er gammel og rødfæstet, er den ikke bare et symbol, en tom skal omkring nogle ritualer ved livets højdepunkter. Nej, folkekirken bruges, og den bruges tit. Hver gang klokkerne ringer til gudstjeneste i en af stiftets 278 kirker, det sker mere end 17.000 gange hver år, så er der i gennemsnit næsten 60 kirkegængere til stede. Der er altså meget at glæde sig over. Det danske folk går fast i deres kirke. Kirken har dygtige medarbejdere, som gør et godt stykke arbejde hver eneste dag. Og vi har stor bevågenhed fra regeringen og Folketinget. De er så glade for folkekirken, at de tilsyneladende også fortsat selv ønsker at styre den. Kort og godt. Vores fælles folkekirke er en succes. Ja, man kan næsten sige med Thomas Kingo: min sjæl, hvad vil du mere? Men, inden denne selvtilfredse, nogen vil sige selvfede, pep-talk kommer for godt i gang, synes jeg, vi skal lade evangeliet til i dag, den 15. søndag efter Trinitatis, kaste sit lys ind over kirken. Så der er 3 aspekter af det evangelium, vi skal have med, når vi taler om folkekirken netop nu. 3 ting, vi skal huske, hvis ikke vores velspurgte folkekirke skal løbe deres skole. Det første, vi skal huske, det er, hvordan det hele begyndte. Hvordan kristendom og kirken blev til. Lukas fortæller det meget enkelt. Mens de var på vandring,
kom Jesus en gang ind i en landsby, mens de var på vandring. Kristendommen og kirken begyndte med, at Gud kom til os. Jesus lod sig ikke åbenbare fra himlen i magt og herlighed. Han blev født i en stald af en fattig ung kvinde uden for ægteskab. Han voksede op i en ganske almindelig landsby. Han blev tømrer. Han gik med sine disciple fra landsby til landsby. Han besøgte ganske almindelige hjem. Han kom til mennesker, ligesom han kom til Martha som Marias hus den dag. Og da han var død opstanden, da Helligånden var kommet pinsedag, og apostlen fik kraft, og kirken blev født, der bredte evangeliet sig på samme måde fra by til by og fra land til land. Paulus, Barnabas og mange andre apostle efter den rejse omkring for at fortælle om Jesus og Guds rige. Og snart bredte kristendommen sig ud i hele Europa, fordi tusinder af mennesker, som havde hørt og troet denne fantastiske og underlige fortælling om Guds søn, der blev menneske, fordi de også gik fra by til by, fra land til land, for at bringe det videre. Og den fortælling kom også her til landet. I 1926 erklærede kong Harald Blåtand Danmark for et kristent land, og han skrev det på en runesten dernede i Jelling. Og i århundrederne derefter, der rejste man kirke efter kirke rundt omkring i Danmark. Også her i vores stift, også på dette sted, det hellige bjerg, som Viborg betyder. Også her byggede forfædrene kirke efter kirke, og det samme skete i andre kontinenter verden over. En sand kirke, den er aldrig selvtilfreds, eller statisk, eller lukket om sig selv. En sand kirke er i bevægelse, er på vej til mennesker med det gode budskab, og på vej til medmennesker med omsorg for dem, der har hjælp behov. En sand kirke hører det råb, som Jesus hørte, og ser den død, som Jesus så. Han skar, hørte og så. Det samme gjorde Martin Luther og hans Paulus her i byen og Brorsson i Ribe og Grundtvig i København og mange andre siden i den, også i dag. Kirken er til, for at mennesker må høre ordet, modtage sakramenterne, finde omsorg og medmenneskelighed ofte for verden. Og derfor er en sand kirke aldrig hverken selvtilfreds eller lukker om sig selv, men i bevægelse til medmennesker. Og alle vi, der holder af vores kirke, alle vi, som oprigtigt glæder os over, at den er folkets kirke, vi bør altid være opmærksomme på, at den ikke sander til, men at den fortsat er i bevægelse på vej til medmennesker. Det andet, vi skal huske, det er, at Jesus møder en åben dør. En kvinde ved navn Martha tog imod ham. Evangeliet til i dag handler jo også om åbne døre. Fra Johannes evangeliet ved vi, at landsbyen var Betania. Han bliver på velkommen i Marias og Marthas hus. Der er en dør, der åbner sig for ham. Martha bliver glad. Hun vil gerne vise Jesus, hvor velkommen han er, ved at sætte mad og drik på bordet og gøre hjemmet indbygget. Maria bliver også glad, men hun viser sin glæde ved at sætte sig ved Jesu fødder og lytte til hans ord. Både døre og hjerter åbner sig for ham. Kristendommen er en del af vores danske kulturgrundlag. Det skal vi glæde os over. Men kristendommen er meget mere end det. Det er det, vi må glemme. Egentlig skulle vi vel ikke tale om kristendom, men snarere om kristen tro. For kristendom betegner en historisk bevægelse, en fortælling om en religion, der bliver til og lever sit liv op igennem tiderne. Men
levende, noget nutidigt. Og kristentroen er ikke kun en tilværelsestolkning og et livsgrundlag, som engang engageret, og som nu er en del af kulturen. En del af arbejdsstøvet, som vi ved festlige lejligheder støver af og så blankt, så alle kan se vores lov. Nej, kristentroen er levende nutid. Et livsgrundlag, en tilværelsestolkning også for mennesker i det 21. århundrede, fordi den er tro og dermed liv, levet liv. Troen kommer af det, der høres, siger Paulus, og Martin Luther siger, at hvor ord ikke findes, der findes heller ikke tro. Derfor gik Jesus og hans disciple, Paulus og Barnabas, han skar alle de andre fra sted til sted og forkyndte det glade budskab. Men kun der, hvor de fandt en åben dør, kun der, hvor de blev brugt indenfor, slog evangeliet rod og blev til tro og liv. Den åbne dør er forudsætningen for, at evangeliet høres, slår rod og bliver til tro og liv. Og af og til skal vi hver især tvinge vores dør åbne, fordi der er så meget andet, det både vil lukke og låse og holde det fast. Der findes i Salmebogen siden 1944 en bøn, der er tænkt som en bøn, vi hver især kan bede før gudstjeneste. Den lyder sådan her. Herre, du ved, hvor adspring mit hjertes tanker er. Hjælp mig at samle dem. Du ved, hvor dødt og hårdt mit hjerte er. Grib om det og væk mig op. Du ved, hvor ofte jeg står dit ord i hovedet og ikke vil bøje mig for din vilje. Send derfor din hånd fra det høje til at virke i mig, så jeg bøjer mig under din vilje og bliver et med dig. Kom Gud Helligånd og optæt vores hjerter, så vi hungrer og tørster efter dig. Kom over os, du livets ånd, og gør os til nye mennesker efter Guds sind, så vi må gå frem fra klarhed til klarhed. Det er godt at bede den bøn, før vi går til kirke, fordi den åbne dør er forudsætningen for at ordet kan nå ind, så troen styrkes. Der har i vores stift været mange åbne døre for ordet. Store, stærke menigheder er vokset frem. De lever i nu. Men glem ikke bønnen. Du ved, hvor ofte jeg står dit ord i ord, og ikke vil bøje mig for din vilje. Send derfor din hånd fra det høje til at virke i mig, så jeg bøjer mig under din vilje og bliver et med dig. Alle vi, der holder af folkekirken, må bede om, at der også i dem må være åbne døre, så frelseren kan komme ind. Og for at det kan ske, tror jeg, vi skal holde op med denne frugtesløse jagen efter det perfekte, det fuldkomne, den perfekte familie, de perfekte børn, den perfekte krop, det perfekte billede til Facebook og Instagram, eller den perfekte menighed, med alle de rigtige missioner, og den perfekte præst, og den perfekte kristen, med alle de rigtige meninger, og den uddannelige livsførelse. Sådan noget findes ikke. Sidste søndag blev sangeren og poeten Leonard Cohen 80 år gammel. Hans tekster udtrykker ofte en dyb sandhed i ganske få ord. I sangen Anthem siger han, there is a crack in everything. That's how the light gets in. Der er en sprække, en revne i alting. Det er sådan lyset kommer ind. Og det er sprækken i den perfekte skal, der lader lyset komme ind i en menneske og ind i en menighed. Jesus sagde det jo sådan på sin måde. Jeg er ikke kommet for at frelse retfærdige, men syndere.
Først når vi ser i øjnene, at vi ikke evner at frelse os selv, at der er en revnens række i den perfekte skat omkring os. Først er der lyset kommet ind, som påskemorgen, da stenen blev ud fra, og lyset kom ind gennem sprækken, og kvinderne så den tomme grav. Den åbne dør ind til dødens hule, som blev livets og håbets rum. Det tredje, vi skal huske, det er, at vi skal skelne mellem det nyttige og det ene fornødne. Da Martha bebrejder Maria, at hun ikke hjælper til, svarer Jesus: Martha, Martha, du gør dig bekymringer, og er urolig for mange ting. Men et er fornødent. Maria har valgt den gode del, og den skal ikke tages fra hende. Der er meget muligt, vi alle sammen skal gøre i familien, på vores arbejde og i menighedsrådet. Det nytter ikke at sige nej til at gå på arbejde, til at uddanne sig, til at lave mad, til at vaske op og gøre rent, eller sørge for kirkens og kirkegårdens vedligeholdelse, og for at personalet har både arbejdsvilkår, fordi vi nu engang synes, det er vigtigt at bede eller læse i sin bibel, end at gøre det. Alle disse opgaver er nyttige, ja, de er vigtige, og uden dem vil vores daglige tilværelse også vores kirke ikke kunne holde sammen. Kristen tro, bøn og bibellæsning må dog aldrig blive et skaldesyn for menneskelige domsdag, hvor vi ikke gør det, vi er forpligtet til. Og at tro på Jesus betyder jo ikke, at man så skal vælge ansvar for sit liv over for andre mennesker og leve på nas. Tværtimod, Paulus fortæller med, han er lært sig som sådan under sin missionsrejse. Men sandheden om vores liv og sandheden om mennesket, det finder vi aldrig i alt det nyttige, men i det ene fornødne. Og det ene fornødne, det er Gud, der giver os alt det nyttige. Han nøjedes ikke med at tale. Han nøjedes ikke med at sende sin søn til jorden for at fortælle os, hvordan verden var, hvordan vejen til himmeriget kunne findes. Han greb os verden. Han sænkede sine hænder dybt ned i verdens hud, greb fat på verdens akse og vred og vendte verden for at ændre alt, hvad der var at sige om at være Gud og være menneske. Og alt, hvad mennesker mente og vide om Gud, det måtte de lade falde, for Gud vendte ikke ryggen til den kærlighed, der følte ham at tilgive og at elske sit menneske med den mangfoldighed fejl og findes. Så da Jesus blev klynget op på korset, der brugte Gud også sine hænder ned i selve eksistensen og vred og bøjede dem for at Gud og mennesker, at de nok skulle kunne råbe deres krav, deres sorg, deres vrede, deres svigtede kærlighed ud mod hinanden, men aldrig som vi kunne stille sig. For Gud og mennesker hører sammen. Se, det er den ene fornødne, uden det mister alt nyttigt sin værdi. Det skal vi ikke bare huske. Det skal vi leve på. Amen. Lov og tak og evig ære, være dig og Gud, Far, Søn og Helligånd. Du som var er og bliver en sand træenighed. Højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Vor Gud og Far, vi takker dig for din kirke, både her hos os og ud over jorden. Takker vi dem loven blev dine børn, du og Far. Giv kirken kraft og mod til at forkynde dit ord, og send os til det medmenneske, som har det svært. Giv os at høre det ord, som du har hørt, og se den død, som du har set. Vær med regering i Folketing og kommunalbestyrelse. De må være rette muligheder, der værner den svage og arbejder for fælles bedste. Vi beder for dronning Margrethe den anden, prins Henrik, kronprins Frederik, prinsesse Mary og hele det kongelige hus. Vi beder om fred i verden,
Vi beder for alle, som lider over krigens ulykke og naturens katastrofer. Vi beder for kristne og andre, som forfølges på grund af deres tro. Lær mennesker at forsone sig med hinanden og åbne vores øjne for vores ansvar for vores næste, at vi må leve sammen uden krig og ødelæggelse og sult og nød. Vi beder for os selv, at du vil fastholde os i vores dårs pagt til vores sidste sande stund. Du som har dig selv ret livet, lad vi dig være bedste livet, så for dig på hjertet ankom, så kun du i mine tanker er den dybe samling. Amen. Her ved det sidste gudstjeneste, som biskop i Viborg Stift, i den prægtige domkirke, er mit hjerte fyldt med tak. Når jeg ser ned over rækken, så ser jeg genkender jeg ansigter, som jeg har mødt og arbejdet sammen med. Og hver gang, selvom vi ikke altid er enige, har ingen af os været i tvivl om hinandens gode vilje. Tak for den tid, jeg har mødt. Og tak for alt vores samarbejde om folkekirkens sag i vores liv. Tak til menighedsrådet og personale her i Domkirken for et meget dejligt samarbejde. Og tak til kor-organister for meget småsang og musik. Godt nok skrev Johan Sebastian Bach et pragtfuldt musik med metafysisk behøv. Men så bliver fremført her, det siger vi alle sammen tak. Og jeg vil bede alle menighedsrådets medlemmer tage en tak og hilsen med hjem til personalet i deres kirke og sige tak for det fantastiske gode arbejde, der gøres, og alle de gange, jeg har været til gudstjenester i kirke og været imponeret af den måde, som vores medarbejdere løser opgaven på. Tak også til præster og vores livvalg og provster og bispekolleger for et fantastisk dejligt samarbejde. Jeg vil gerne også sige særligt tak til stiftspersonalet. Det har været en udelt glæde samarbejde hver dag med så dygtige mennesker og så dygtige ledere, som vi har. Og tak til Kirkeministeriet for samarbejde og forståelse. Det har været en stor glæde, og vi vil gerne i vores stiftsråd også og jer til mange gode beretninger med os. Og så hørte jeg for nogle tid siden om en præst på afsnit, og han var i sogn, hvor der ikke var mange i kirken, men det så hvor det var. Og han var også nogle venner med Marken og Vejs. Så han skrev en artikel i Kirkebladet, hvor han sluttede med de 2 sidste linjer af aftensalmen, fred vildt over landet. Fred med de få, som var i kender, og dem vi aldrig så. Så herefter skal vi fejre en advomsfest, og vi står hernede på trappen ved 2 stationer, og da vi er så mange, vil vi gerne bruge en invitation, det vil sige, at man modtager brødet, og så siger præsten det der Jesu Kristi dag, og så løber man selv brødet i kald, og præsten så siger det der Jesu Kristi blod. Vi står på stationen hernede for trappen. Lad os med vores